Place your bets on more than 15 esports games. Using the worldwide payments and even Bitcoin, we offer 24/7 support and bonuses for every new user. Best esports bets on GG.bet. Hvad er syn? Lille hus. Eller høns. Shadows fall over my heart. I black out the moon. I wait for you to come around. You got me dancing in the dark. I've closed my eyes. But I won't sleep tonight. Maybe you come with me. Igen? Ja. Jeg er væk. Jeg er udtaget. Shit, bare. Jeg er bare. Skal jeg MX? Jeg holder MX. Jeg ved ikke. Jeg ved det. Jeg har ham. Jeg kender ham. Jeg ved. Jeg kan ikke se. Jeg planter. Ja. Ingen Jeg kan godt svære. Ingen Det er stadig over med den. En AV død. En mand død, AV. En mand død, synes vi. Jeg søger den. Perfekt, mand. En død. En til død. Jeg resmukker og ruller, pas på banan. Jeg ved. Han er gennem, han er gennem. Er han muld, eller hvad er det? Hvordan er den? Children of the night, but it's the only way alive. Black holes pulling me inside of this black heart, the black soul underneath this black, black sky. Maybe you should come with me. I'll take you to the dark side. No, I'm not. Top mid. He's dead, man. Can we connect him? I'm dead. I'm dead. Oh, he's in smoke. Der er ikke noget med. Jeg ved med det. Jeg er ikke gang. Jeg er væk. Du er en klasse. Jeg muller foran dig, Chris. Net død. Flash i midten her. Han var kort farve. Jeg trækker tilbage. Det er ganske dyb. Jeg stod tilbage. Jeg tager tilbage. Dække. Dække. Spotter med. Dække. Dække. Begge? Jeg lader. Bare chill. Han er ikke bedre, kan jeg lade. Og banan. I bander, ikke mand. Jo, den er den sidste pool. Battle nu. 3 sekunder. Hej, hej. Hvad? Fuck dig. Du flækker lige med. Nej, men det er okay. Jeg sætter mig i juletræ i hjørnet. Okay. Altså herovre. Jeg spiser flash og sådan noget, men det er fucking nice. Så muller er svær. Ja. Den. Død en. Han er død. En mand død. Han er bare målet her. Gemmer mig i USA. Ja, jeg har en måler med. Jeg remuller. Han er ikke foran måleren. Jeg har smoke også. Jeg smoker måleren her. Lad os holde det lort. Smoken måske dårlig. Der kan godt være gap på højre side. Vil du have en flash lige så tjekke om gapet er der? Ja, yeah, flash er der. Okay. Jeg ved det. Det ser så nemt ud for jer, dreng.